lille krokodille. Det er du også. Ja, tak. Nå, nej, vi synes det. Det er varmt her. Skal du fotografere, Kalle? Det er godt nok. Jo, Jørgen, hvad har du vundet? det er det der. Jamen, det er det. Simone, hvad ønsker du dig i julegave? Du har den pakket op. Eller er du til et stykke Jeg smart? vil se, hold det an. Skal du have skål eller en lille bog? Hvad tror du, du skal have? Hvad vil du gerne have? Ja, det ved jeg ikke. Har du husket at sende en ønskeseddel til mig? Står der mere på din ønskeseddel end Lego? Jeg er nemlig så gammel. Jeg er jo 635 år. Så jeg kan... Det er ikke så nemt alt på vej i munden. Er hun ikke bare god til pileflet næste? Hvor gammel er du? 6 år. Okay. Det er hende, der lavede den. Okay. Prøv at se alle de juleboder, der er hernede. Og der er bare folk hernede. Kom ned i byen. Mød vores kære nissebørn. Og mød mig. Jeg har lidt godt i sæk. Vi ses. Ho, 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 ho.